Jyske Bank inde på Vesterbrogade nummer 9. Der sidder en masse fyre inde, og nogle af dem, de er sikkert hederlige nok, det er jeg ikke i tvivl om. Men Jyske Bank er et begreb, der hedder bedrageri og snyd og dokumentfalsk og udnyttelse. Det gør de, fordi den danske stat dækker over Jyske Bank. Der er sikkert mange, der spørger, hvorfor gør Jyske Bank ikke noget ved det her? Hvorfor siger Jyske Bank ikke, at det her det er en jura, eller det er bagvalskelse af Jyske Bank? Jamen det kan Jyske Bank ikke gøre, fordi det er sandt. Ellers havde Jyske Bank da allerede været der. Men jeg skal da gerne anbefale og opfordre Jyske Bank til at ringe til politiet 114, hvis de mener, at de er udsat for bagvaskelse, når den her bil holder ude foran deres dør. Den skal holde her, ikke lige her, men over på den anden side, hvor der er en parkeringsplads. Der skal holde en bil med ind til om en måneds tid. Og så kommer der nye reklamer på, og jeg skal bare skrive, at ja, statsministeriet også, de dækker over Jyske Bank. Jeg kan ikke gøre noget ved det. Jeg kan kun konstatere, at Danmark er et korrupt land. Og når Jyske Bank ikke skal overholde loven, fordi statsministeriet, regeringen, de har besluttet, at danske banker over en vis størrelse ikke behøver at overholde loven, så gælder det for alle virksomheder. Det gælder også for Mærsk. De behøver da heller ikke at overholde loven. Jeg er bare ikke helt sikker på, at Mærsk de synes, det er skidesmart, at man har kriminelle banker i Danmark, der bevidst laver bedrageri. Og når jeg siger bevidst, så er det fordi, at Jyske Bank har været ondt tro, da de udsatte min virksomhed for bedrageri. De var i ondt tro, da de lavede dokumentfalsk. De var også i ondt tro, da de tvang og lavede misbrug. De har helt taget været i ondt tro hele tiden. Og hvis Jyske Bank ikke havde været i ondt tro, så fører en injuriesag, altså kontakt politiet. Se, er I udsat for bagvaskelse? Men tør jo ikke. I er pisse bange af. Jeg gider ikke at sige det. Nu kan I have en dejlig påske. Hej med jer herinde på Vesterbrogade.